Så er der surprise. Hvad pokker sker der her? Dæveren er kommet. Der er fuglen, sker der. Men jeg tror ikke, den kan sige noget. Det her er ved at være fuld. Prøv at se, hvad bæveren gør. Prøv lige at se, hvad den gør. Og guitar. Ihr müsst das Lied Wir singen den Song erweitern um Frau May. Ringgöring. Ja, ja. Bæveren finde. Ja, hvad sker der dog? Hvad er det på dansk? En bæver. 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 Hvad? Hvor kom det? Nu håber jeg, at alle vores børn er med. Nej, skal jeg ind i butikken igen? Skal de være der? Ikke meget, siger den bæver. Jeg vil sige, at det er okay. Der er nogle børn, der er med. Har du nogle børn tilbage? Det er et godt spørgsmål, Julie. Skrigerne! Markus og Mathias skriger! Hvor er Markus og Mathias skriger? Das weiß ich nicht. Ja, aber die kommt gleich. Ja, nee, ich glaube nicht, dass das da ist. Signe, må man gerne begynde at spise? Herhen, skriger! Ey, das ist scheiße warm. Luca, er den ikke egentlig meget godt nede? Det var ikke meget sjovt. Jeg hätte auch Luca mit untermischen können in die Nase. Ja, så er det godt. Det er det, var ikke så enig. Det er faktisk godt at høre. Det er godt at høre. Voll auf den Kopf hier, was? Lena? Vi skal blive her. Wie geht denn das mal auf Stopp zwischendurch? Hast du einfach so drauf? Achso. Jamen, du må bare filme lyset. Vi rykker lige helt tilbage, så vi ikke står. Hvad vil du tro? Så kommer jeg også lidt ned i den her. Ja, men Lisa har spurgt. Det er for I to, fordi jeg også står der. Og Rømer har sikkert sagt, det er nu vi fyrer den af, det er nu vi ikke rører. Og vi står ikke og spiser men den skal simpelthen ikke ind i munden, men nej, men det er heller ikke koret, det er sådan. Nej, men vi skal så står vi lige tilbage i rækken. Ja, så mangler vi vist bare en. Ja, sådan må det jo være. Det går jo også. Vi får jo ikke stress her på Langeland. Eller børnene gør ikke. Vi kommer så heller ikke på Langeland. Nej, men nu er vi her. Så får vi ikke stress. Godt.
Den fängt eigentlich an, als der Akku hier leer hier, aber hält er. Ja, Lotte har nu også. Kom on, Lotte. Ja, så tror jeg nok, at vi er kommet dertil, hvor... Jeg tror lige, jeg venter lidt her. Ja, her Alice og Jeanette, vi kom jo her i lørdags, og vi vidste jo ikke, hvad vi kom til. Vi vidste, at vi havde lejet 7 små hytter her på campingpladsen, og tog afsted i spændt forventning. Og vi må jo sige, og jeg tror, jeg taler på vegne af os alle sammen, når jeg siger, at vi er blevet modtaget så hjerteligt og rart og varmt og dejligt, så det har oversteget alle vores forventninger. Vi vil godt have lov med en lille sang, og have lov til at sige tak for den dejlige og flotte behandling, I har givet os her på campingpladsen. Alle sammen! Så tror jeg, vi giver Alice og Jeanette en stor hånd. Tak, fordi I kom forbi. Ja, tusind tak. Jeg var jo lidt spændt, da jeg sådan havde sagt ja til, at vi skulle komme til min feriekoloni. Det er ikke så tit, jeg har så mange børn på én gang. Men det har simpelthen bare været en fornøjelse. I har været så søde. I har, selvom solen har skinnet så meget, så har I næsten skinnet endnu mere. Fordi I har været så glade. Så tusind tak, fordi I kom forbi. Ja, bare nu. Pas på jer så alle sammen, og vi ses i morgen. Det gør vi nemlig. Ja, det gør vi. Ikke også? Så må I lige hygge jer den sidste aften. Ja. Det kan du til. Ja. Ikke sove for meget. Og du ved også, hvad vi skal. Så skal vi op på det her. Sådan.
Tror du det? Tror du det? Jeg fik brug. Jeg tænker i... Det kan du få, skatter. Nej, kan det gøre det? Ja, det skal du da. Hvorfor? Mein Handschritt gleich. Ja! Farvel. Das war aber eine ganz lange Version. Heldig. Til en lille søster. Oh, irgendwie war es rühren, ne? Ja, doch, so ein bisschen schon, ne? Doch. Skal I kigge nu?